bike attitude, cykelslangen til din racer. Måske du har en citybike, det ved jeg ikke. Når jeg siger racer, så de her slanger her, de er med forskellige længde ventil og ens for alle, så er det det her, vi kalder præsterventil, eller fransk ventil, eller racerventil. Kald det, hvad du vil, men det er det rigtige ord, de tre. Det er sådan, når du skal have luft i, du ved det sikkert, måske er det en, der ikke ved det, så skal du altså lige skrue den her ud, og så pumper du luft i, og er du færdig med det, så lukker du den. Og er du så magelig, at du ikke vil stå med en håndpump, men du har en kompressor eller andet, jamen jo, det findes en adapter til autoventil. Vær nu sikker på, at det er en racerventil, du har. Som regel har du det altid i en, en racer, men det er jo ikke sikkert, at du har det på din citybike. Den ser sådan her ud. Så det kunne jo være, at det var en fransk ventil i, eller hvad hedder det, en Dunlop. Og så dur det ikke, fordi så er hullet hernede for stort. Så skal du have styr på ventillængden. Du kan se, det her det er jo det, vi kalder lavprofildæk. Det kunne jo være, at du havde et hjul, eller et lavprofilhjul hedder det, eller faldedæk også, hvor du har noget profil på. Den findes i fire forskellige længder i ventilen. Og en 48 ventil, den går til max 35 mm. En 60 går til max 50 mm. Og en 80 går til max 65. Og en 100 går til max 85 mm. Og du gør simpelthen det, du tager din tomstok, og så måler du herfra og herned. Der er nogen, for eksempel, hvor du kunne nøjes med en 60'er-ventil, så sætter din 80'er i, fordi vi godt har lidt mere bid her, at de har lidt mere at gå med. Men ellers, har du den rigtige pump, jamen så er det nok bare lige at have 1,5 cm til at tage fat. Men vil du være helt sikker, så må du jo tage en lidt længere ventil. Så jeg synes, du skal finde den rigtige ventillængde, og så skal du smide den i min kurv og betale den, og så vil jeg sende den til dig. Og skal du have en ny racer eller en cykelslange, whatever, det er Danny Bikes. Vi ligger i Rødekro, og vi er så klar til at tage imod dig.